slukker, kan han køre første sted. Det er første skridt for Ole, det er at vinde det her løb, og vi er i gang. Det er da god timing, kan man sige. Rigtig, rigtig meget. Det er jo rigtig spændende. Endnu en gang et virkelig stort og flot felt. Og så er der faktisk tumult nede bagved, og den kan godt blive rigtig, rigtig kritisk. Der bliver taget mange af dem, og en af dem, der blev taget af, det var faktisk Michel Gatting. Virkelig, virkelig uheldigt. Også Martin Andersen, tror jeg lige nåede at komme fri, men et rigtig, rigtig, rigtig grimt uheld, og det er... Jeg er næsten ked af, at jeg skulle sige, men det var jo frygteligt. Men her holder Michel Gatting, det var jo hende, der var en af hovedudfordringerne. Her er vi ombord med Kevin Russell, som også blev ramt i det her. Og det var Noah Watt, Jonas Svensson har vi også holdende herinde. Og her er det Mikkel Bang-Jonsen i start nummer 30. Og der er simpelthen noget startkampolage på vej ned ad langsiden. Altså efter løbet er givet frit, og de rammer hinanden, og så ryger de ind på græsset. Og det vil sige, at alle de biler, der drejer til venstre i 2 første sving, de bliver ramt. Helt uforsvaret omkring det, bliver de simpelthen bare påkørt. Og hvad sker der nu? Ja, rødt flag. Den er simpelthen så alvorlig, og der er så mange biler involveret, og skaderne er så store, at det er mere end bare en safety car vil kunne klare. Vi har biler holdende for enden af langsiden, 3 styks. Vi har Michel Gatting lige i et sving længere hen, hun holder her. Og så har vi et sving længere hen, har vi så Kevin Russell, der holder med en meget, meget kraftig beskadet højre bagende. Her Noah Watt, det er højre hjørne. Den er gået galt med, og det her, det skal vi selvfølgelig have ryddet op, inden løbet kan genoptages. Og det er helt klart en rigtig beslutning at lave rødt flag. Så leder man alle bilerne ind i pitten, giver ro og fred til rydningspersonalet ude på banen, at de kan lave deres arbejde. Og her Michel Gatting, hun må være sønderknust lige nu. Ja, det er klart. Fuldstændig sønderknust. Den der bil, det kan jo også være, hun har slået sig. Hun bliver påkørt, kan vi se, på venstre side af bilen, det vil sige den del af, hvor hun sidder. Og der er slet ikke noget, der er intet for de kører, der egentlig faktisk bliver ramt her, der signalerer ind i kroppen, at de kan blive involveret i et uheld. Starten er på vej, de er på vej rundt i 2 venstresving, hvor de ikke rigtig kan se. Og så kommer bilerne ind over græsset på midten og rammer dem, og Michelle er faktisk sådan inde i midten. Der er faktisk en bil på hendes venstre side, så hun ser det slet ikke. Lad os prøve i gang at se, Thomas, fordi de er jo meget, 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 meget stærke. De er meget stærke. Vi kan se det sådan lidt mindre regner, der bliver skiftet positioner, og det gør, at her ud til højre i billedet skal vi lige pludselig lægge mærke til, at så har vi en af bilerne ude på græsset. Det er nummer der. Kommer den der, bliver påkørt. Det er Mikkel Bang, der lige bliver ramt. Jeg kan ikke se, hvad man bliver ramt af. Og så kommer han ud på græsset. Og så kommer det her, det er jo totalt bunkesammenstød, fordi der er 2 biler, der er fuldstændig løbsk hen over græsset. Altså, hvis vi kan få den at se igen, så er noget, som jeg tænker, nu ser vi den her. Det er for Michel Gatting. Hun er sådan i midten af det hele, der hvor hun skulle være. På højre siden har hun Martin Andersen, til venstre har hun start nummer 14. Og så lige pludselig her helt. Hun kan ikke engang se bilerne, der kommer på den side. Der kommer flyvende ind over midten, fuldstændig uden for syn. Her ser vi den baglæns ud for jeg mener, det er Kevin Russell ude at køre med. Og så kan vi se dem herinde, hvor Mikkel Bang, eller der bliver simpelthen en af legendbierne, det er 512, det er Kevin Werner, han bliver snurret hele vejen rundt. Ja, bang sker der der. Altså, det er jo 7-8 biler. Martin Andersen er måske endda den af topfavoritterne, der slipper bedst fra det, ud over Ole Petersen. Hvis vi lige prøver at kalde på den igen, jeg ved ikke, de pukler med det ude i teknikken, men hvis vi lige prøver at kalde på den igen, så noget, jeg tænker på, Thomas, det er, lad os lige prøve at se, når den kommer. Prøv at lægge mærke til bil nummer 30, altså Mikkel Bang, som kører ind over græsset lige om lidt. Han bliver ramt her. Der kommer et positionsskifte ind i midten der. Det er en hvid bil, der skifter. De skal lige fri her af barrieren ude på højre siden, kommer han her, og så lige pludselig der bliver... Og så se 30'eren derinde, men så tænker jeg bare, der kommer en strøm af biler. Man kan vel ikke bare køre bare ind i den bunke biler, der kommer på tværs. Han kan ikke bremse. Jeg kan love dig for, at han sidder med bremsepedalen helt i bund. Jeg har desværre for mange år siden selv været i samme situation, hvor jeg endte ind over græsset. Der er intet at gøre. Så han har intet at gøre. Du skal køre på super varme, helt rilleløse racerdæk, der lige pludselig er på en græsplæne. Han kan intet gøre. Nej. Ja, der er intet på jorden, han heller vil end højst sandsynligt at prøve at bremse, stoppe, sidder og gear ned. Han gør alt, hvad han kan. Der er intet at gøre. Fordi umiddelbart ser det ud, som om han ligesom prøver at køre ind på banen igen, men det kan han simpelthen ikke. Han kan intet gøre andet end at prøve at komme væk, og det er fuldstændig umuligt at styre den, når den er inde i græsset, som den er der. Det ser helt sindssygt ud, det der sker hernede bagved. Det er faktisk, om jeg lige vil sige, om jeg så ser den 8-10 gange, så er jeg faktisk svært ved at se, hvad det er. Der er en af de hvide biler nede bagved, der lige pludselig skifter positionsbil. Lad os prøve at holde øje med Michel Gatting. Kan du se, hvor... Ja, vi kan egentlig starte meget længere nede i rækkerne, fordi vi er langt nede
hvor vi har ude til venstre start nummer 31, det er Nicky Christen. Så ind til højre for ham faktisk, så er lige pludselig en af de hvide biler, der skifter der. Han rammer Jonas Svensson, som så puffer Kevin Werner rundt. Han rammer Mikkel Bang, de er på vejen over. Og herinde er Michelle Gassing lige i midten. Hun er faktisk, altså hun er inde i midten mellem to biler. Hun har nummer 14, Kevin Russell på sin venstre side, og så kan jeg ikke lige se, hvem hun havde på sin højre. Jo, Martin Andersen. Og hun, altså Michelle Gassing ender med at være egentlig blød af. Vi kan se Martin Andersen herude på højre side i billedet med den blå bagend til venstre start nummer 14, Kevin Russell. Og vi har Martin Andersen her med den blå snude. Og nu bliver først Kevin Russell ramt, Michelle Gassing. Og Martin Andersen, hans bil den bliver ramt, men jeg tror faktisk næsten, den slipper uden måske andet end lidt karosseriskade, fordi at der går så meget energi først ind i Kevin Russells bil, og så ind i Michelle Gassings bil. Og vi kan se dem ud til højre billede, kommer de her, kører ind på tværs. Og i baggrunden har vi faktisk, vi kan ikke